Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave noget med dem her, hvor vi har høj musik i ørerne. Altså mega højt, vi har skruet helt op. Og så skal vi prøve, mig og min storebror, han står lige derovre. Så skal vi prøve at føre en samtale sammen. Og yeah. Vi aner ikke, hvad vi snakker om overhovedet. Men det kommer I til at se. Ja. Okay, jeg har allerede midt i gang. Nej, det har jeg overhovedet ikke. Jeg skal være klar. Hov, nu kommer jeg til at slukke på den. Kan du høre mig? Kan du høre mig? Hvordan går det? Ja, hvad hedder du? Det er en god idé. Hvad hedder du? Altså, jeg hedder Camille. Finn, ja. Ja? Fiskefiléerne, de smager meget godt, synes du ikke? Okay. Jeg synes også, de smager meget godt. Måske. Nå, hvad skal du så lave i weekenden? Ja. Dræb fisk? Hader du dig selv? Hvad? Hader du dig selv? Elsker du også fisk? Jeg ved det ikke. Pynder du i hø? Måske. Pynder du i hø? Og hvad? Pynder du i hø? Ej, det er bare klamt. Hvad? Ja, det synes jeg. Jeg synes, lad være med at pynde i hø. Når du synger sangen, eller hvad? God idé. Synes du ikke, at... synes du ikke, at kartofler, det smager godt? Synes du ikke, at kartofler, det smager godt? Ja. Kan du godt lide røget fiskerøv? Okay. Hvad? Hvad hedder du? Hvad hedder Aguero? Du? Aguero. Hvad hedder vores hund? En ræv. Hvad? En chokoladegratter. Du elsker chokolade. Jeg ved det. Du elsker chokolade. Og hvad? Ja, det gør du. Om hvad? Stil mig et spørgsmål. Jamen, jeg har et spørgsmål til dig. Kan du godt lide vores hund Bella? Nej. Kan du lide vores kat Signe? Nej. Kan du lide vores marsvin Konrad? Ja. Yeah. Nej. Hvad? Jo, nej. Ja. Yeah. Nu er vi færdige, og jeg fatter overhovedet. Jeg kunne ikke høre en dyt af, hvad han sagde. Nej, jeg kunne heller ikke høre, hvad hun sagde, men I må... Helt tyst. Jeg kunne ikke høre en dyt. I må have det hyggeligt i hvert fald. Og så, jeg håber, I vil like den, abonnere den og trykke på klokken siden af. Yes. Altså, du skal bare trykke på abonnere, og så trykke på klokken siden af. Mm. Ja.